Vi er her i dag til åbningen af pumptracken i Hvidovre, og super glad for al den support og støtte, der har været i dag. Den værdi, som vi ser, at et pumptrack som det her kommer til at skabe, det er, at det giver bevægelsesglæde, det giver verdens bedste undskyldning for børn, unge, voksne og gamle at komme ud og være aktive. Det er både pro BMX, det er amatør BMX'er, som man så fint kalder det. Det er freestyle, og det er mountainbike, og det er løbehjul, det er skateboard. Alle på 2 hjul. Pumptrack, det er mega fedt, fordi der er uendelige muligheder for transfers og gaps. Og bare være kreativ på. Ja, det er bare så fedt.